Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan lave et plot af linjeelementer, og hvordan de kan fortælle os noget om løsninger til differentialligninger. Og linjeelementer, det giver mening at plotte, hvis man har en førsteordens differentialligning. Og jeg har så taget et eksempel på en differentialligning og skrevet herop. Den hedder, at dy dt er lig med minus 0,2 gange y. Så har vi en stor y-værdi, jamen så har vi en stor stigning, eller stort fald af y-værdien. Og er y-værdien tæt på 0, jamen så er den stort set flad. Og det er det, jeg har prøvet at tegne op herover. Så hvis vi ser på et punkt herover, så er lige rød i stedet for. Så de små linjer, der ligger herop, de fortæller, i hvilken retning, eller hvordan skal en funktion, der går igennem det her punkt, hælde. Det vil sige, at lige i det her stykke, der skal den hælde på den her måde. Og så kan man så prøve at se, om man kan tegne en linje, der går igennem de forskellige punkter her, eller i hvert fald er parallelt med dem, som de kommer ned igennem systemet. Og hvis man lægger mærke til det, så kan man se, at den faktisk bliver fladere og fladere, jo længere man kommer ned. Så løber den vist ud af skærmen der. Så heroppe ved de høje y-værdier, der falder den hurtigt. Og kommer vi tættere og tættere på 0, jamen så falder det langsommere og langsommere. Vi kan prøve at lave en her fra den anden. Hvis vi nu tager udgangspunkt i den her, så burde den gå herudad. Og så bliver den sådan langsomt fladere, fladere, fladere. Hvis vi skal følge de her kurver. Og hvis vi er rigtig gode, så kan vi måske se, at den faktisk flader ud her omkring y lige 0. Og grunden til, at det flader ud omkring y lige 0, det er, at hældningen ved y lige 0, at den er 0. Så når vi først hen til den her værdi på y lige 0, så kommer vi ikke væk fra den. Og differentialligningen er sådan oprettet, at ligger vi et eller andet sted over y lige 0, altså herop i den her del af y-aksen, eller af planet, så vil vi have en negativ hældning, altså vi vil gå nedad. Og ligger vi hernede, så har vi en negativ y-værdi, gange med minus 0,2. Det bliver positivt, altså vi vil bevæge os opad. Så vi går mod det, vi kan kalde en stabil tilstand. Y i 0. Så langt, så godt.